give ham lige en hånd, ikke også? Hvis man ikke har noget at sige, så skal man holde sin kæft. Og sådan er det også inden for det at lave billeder. Det er sådan så, at jeg kender jo Rasmus lidt. Og jeg kender også hans familie. Han kommer fra en kunstnerfamilie. Det er de fleste af jer måske klar over, der bliver lavet kunst. Og der bliver også lavet udstillinger, og han har udstillet. Det har været 3 om det. Både i Flensborg og også på Banegården i Åbenrå. Jeg kender Rasmus fra kunstskolen, hvor han har været i en periode og arbejdet med nogle ting. Og det han har kastet sig meget over, det har også været maleri og andre ting. Men fotografiet og Photoshoppen og hvad det ellers kan gøres, det har været det, der ligesom hænger meget på ham. Han har også arbejdet med videoer. Jeg vil lige sige, at siden fotografiet blev opfundet, og det var i 1839 af Nietzsche i Paris, brødrene Nietzsche, der skete der noget. Maleren begyndte at blive bange og sagde, hold op, nu kan man bare lige knappe på et klip, og så kan man tage et billede, og så behøver man ikke stå og male mere, et portræt eller et eller andet. Der gik noget i gang i malerne. Der kom det der impressionismen, hvor man begyndte at male vinden, der blæser, og sollyset, der kommer ned, så det ikke var rigtige fotografier. Og senere så kom der ekspressionismen, som og man så Edvard Munch, der brugte fotografiet i sine ting også. Fotografiet det kørte op gennem kunsthistorien op til 30'erne, hvor man så folk som tyskeren Johannes Herzfeld, der bedre kendt under navnet John Hartfield, der angreb Hitler ved hjælp af plakater. Han fotograferede Hitler stående hejlende, og så fotograferede han en rig mand, der stod og langede D-mark ned i hånden på ham, og så stod teksten, der stod millionen sten hinter mir. Hans fotomontager, som var ordinær fotografi klippet sammen, de blev sat op over alle de tyske byer, mest i de store byer. Når hans folk satte dem op, det var mest kommunister, det må man ikke sige i dag, så kom SA-folket, de brune, og så udspandte sig slagsmål om plakaterne, og der var døde på begge sider. Hvis man ikke har noget at sige, så skal man lade være med at sige noget. Fotografiet i dag er mere end det bare analog fotografi, hvor man fremkalder. Nu kom det digitale fotografi til også. Et eksempel på analog og digital fotografi, det er den amerikanske kunstner Cindy Sherman, der over 35 år fotograferede sig selv, selviscenesættelsen, ud fra en masse amerikanske parafraser. Som Hollywood-star, som den uskyldige pige, som den rige gamle dame, som hende, der er en klovn, og som morderen og den gale kvinde, der lige blev voldtaget. Fotografi i dag, det er et udtryksmiddel, som er et udtryksmiddel, man vælger og bruger på den måde, man gerne vil. Og rigtig mange kunstnere gør det. Rigtig mange kunstnere gør det, og har en fortælling i det, de gør. Her er vi så tilbage til det, som Rasmus laver i øjeblikket. Det her er en stor udstilling med mange billeder i en god størrelse. Udstillingen er også fulgt op af en udgivelse af en bog med tekster og de samme billeder, som er her. Hvad man får ud af den her udstilling, det er selvfølgelig det, som Rasmus ønsker at fortælle. Rasmus har en fortælling, som er inde i sig. Fortællingen har han bygget op ved hjælp af venner, barndomskammerater og nye folk, han har truffet. De er så manipuleret, sat op, klippet ind, klædt ud og sat sammen til den her udstilling. Inner sanctum, latin, lyder religiøst. Der er også religiøse hints rundt omkring. Det er ikke en uinteressant udstilling. Rasmus er en ung kunstner. Hans familie, hans onkel og bror, far, har været i gang i mange år. At være kunstner, det er noget med, at man beslutter, at man vil være det, og så starter man et sted, og så går man i gang. Og så prøver man på at finde ud af, hvad fanden er det, jeg vil fortælle. Hvis du ikke har noget at fortælle, skal du holde din kæft. Fordi så er din billede også sådan. Rasmus er gået i gang med det, der hedder en karriere. Det vil sige, at man starter et sted, og så bliver man ved. Og man bliver aldrig god nok. Man bliver forhåbentlig bedre. Det håber man på. Det er helt sin udfordring. Man skal flytte sig, og man skal kunne noget mere. Det her er starten på noget, der sagtens kan blive til en karriere. Det her det er starten på noget, der godt kan blive til noget stort. Det her er starten på noget, der også godt kan blive til noget småt. Det her er starten til noget, der kan gå på gulvet. Det her det er starten til noget, der kan blive fantastisk. Hvis man ikke vil risikere, så nytter det ikke en skid. Det er bare fuld fart frem og fuld risiko. Så kører den. Jeg vil sige til sidst her, der står en dankortautomat deroppe. Den kan man bruge. Ønsker man at få billeder med hjem, så skal den køres igennem et par gange. Ønsker man at købe bogen, den er noget billigere, så ligger den til salg heroppe. Og jeg er sikker på, at man kan få den håndsigneret, dedikeret med en hilsen i også i dag. Så
Så det jeg vil sige nu, det er bare tillykke og fuld fart frem. Jeg har set udstillingen nu her, og jeg synes, at det er nogle billeder, der på mig sætter det indtryk af, at du har en helvedes masse at fortælle. Der er rigtig mange historier i det. Jeg kan se en sammenhæng i en hel del af værkerne, og jeg kan se nogle historier, hvor jeg lige skal tænke mere over det. Og jeg tror, mange af dem, de egner sig til det fordybelse. Så jeg håber, at I alle sammen får en stor glæde og fornøjelse over at se den her udstilling, som er en hurtig, snap udstilling, som kommer her og så videre. Tag bogen med hjem, hvis I kan komme til det, og se videre på den derhjemme. Jeg tror også, den findes på nettet noget af det, man kan kigge på, hvis det er det rigtigt. Jo, det er rigtigt. Okay.